Velkommen indenfor her i programmet, som hedder Kig Ind. Det er jo et program, som handler om folks fritidshobbies, og det kan jo være alt mellem himmel og jord. Så derfor sidder du derude og har en fritidshobby, som du godt kunne tænke dig, at du skulle komme i tv. Ja, så er det simpelthen bare slut, fordi det her det er den sidste Kig Ind-program nogensinde. Så sådan er det, så der er ikke flere muligheder for det. Men i dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, at man skal i hvert fald ikke være bange. Og man skal i hvert fald heller ikke være bange for højder. Og hvad det er, jeg præcis taler om, ja, det kan vi prøve at se på skærmen her. Ikke den værste morgen i klatrelivet. På Mori, der var Jojo, som jeg har været på. Så en anden top. Dernede har vi isfaldet og basecamp. Ja, det er jo det der med at være en bjergbestiger. Og jeg har den allerbedste og sejeste bjergbestiger her i studiet i dag. Så velkommen til dig, Rasmus Krav. Tak for det. Og grunden til, at jeg siger, at du er den sejeste, det er jo simpelthen fordi, at du har bestiget Mount Everest uden iltflaske. Mm. Så derfor må du jo være den sejeste, ikke? Jo, det kan vi godt blive enige om. Det er dejligt, man skal være lidt glad for det, man går og gør. Jo. Ja, det er jo det. Det er jo det. Men hvornår startede du egentlig med at vælge at gå ind i det her og bestige dit første bjerg? Ja, altså de fleste vil jo nok tro, at jeg er sådan en, der har gjort det altid. At det er noget, jeg er blevet flasket op med. Men jeg tror, det første bjerg, jeg er op på, det var faktisk tilbage i 2012. Så det er de her 7 år siden, og jeg er 30 år i dag, ikke? Så ja. Det var da jeg var 23. Det var et bjerg i Rusland, Mont Elbrus, det højeste i Europa. Okay, og hvor højt er det? 5.642, præcis. Det er altså også ret højt. Ja, altså der begynder luften jo at blive tynd, og det er koldt, og alle de her udfordringer med vind og vejr, sådan noget, som er oppe i højderne, er der. Så det var min første sådan smagsprøve på det, der så ja, efterfølgende skulle vise sig at blive en person, der... Ja, der omfavner mig fuldstændig, ikke? Ja, ja, ja. Mm. Så der fik du kigget første gang, altså hvor man kan sige, det lykkes. Ja, altså der fandt jeg i hvert fald ud af med mig selv, at at det var noget, jeg gerne ville blive ved med. Jeg var glad for det, det tændte mig. Det var en udfordring, jeg godt kunne lide. Altså kombinationen af det fysiske, det mentale, og det at være ude i det her element, og bare kunne kigge ud på det hele. Og så den her... personlig udfordring med at bevæge sig fra bunden af bjerg til toppen ved helt egen kraft. Mm. Og så skal du også kunne håndtere en masse, altså et sæt skills, kan man sige. Ikke? Mm. Overnatte primitivt og alle de her ting, der følger med og nå toppen af bjerg, fordi det gør du over mange dage. Ja, ja. Det fandt jeg bare ud af, at det var noget, jeg skulle blive ved med, og så er jeg egentlig bare... Ja, kan man sige, fortsat udviklingskurven efterfølgende. Okay. Altså, du er den første dansker, som sagt, som jeg lige sagde før, der besteg Mount Everest uden ildflaske. Mm. Altså, jeg kunne forestille mig, at det var næsten virkelig hårdt at skulle trække vejret, når du kommer så langt op. Altså, ja. Er det menneskeligt, mere eller mindre? Altså? Det er jo på kanten af overhovedet. Det er på kanten af, hvad et menneske kan holde til, er det ikke det? Jo, altså, der er en tredjedel af ilten til rådighed på toppen af Mount Everest. Ja. Det er jo en knap 9 km højde, toppen ligger. Det er det højeste punkt på jorden. Mm. Så hvis man forestiller sig, at man skal ud og løbe en tur, ligesom man plejer her ved havniveau, og så tager og trækker vejret igennem sugerør i stedet for... Og så er der også sådan noget andet, som højden gør ved en. Det er simpelthen, at man ofte føler kvalme og ubehag i kroppen, har hovedpine. Så forestil sig de værste tømmermand, man nogensinde har haft. Samtidig med, at man løber en tur med et sugerør i munden, og så er der minus 30 grader på toppen. Det er sådan den kombination, som man faktisk, som jeg har gjort til min komfortzone, er blevet nødt til det, for at kunne gøre det der muligt. Så det er meget på kanten af, hvad der faktisk er fysiologisk muligt, når man kigger ind i de realiteter, man står for. Ja, ja. Ja. Men du nåede jo først toppen i tredje forsøg. Altså, hvad var det, der gik galt for dig i de to første? Ja, hvad kan man sige? Det, der gik galt, det var egentlig noget, der var uden for min kontrol. Jeg har jo gjort det her til min fuldtidsbeskæftigelse. Det har været professionel sport. Ja, for du lever af det. Ja, lige præcis. Dag, og det altså min træning til det her har været et fuldtidsjob i sig selv. Og så har det været sponsorfinansieret hele vejen igennem. Det koster
en halv million kroner for hver gang, jeg har skulle give mig i kast med det her. Og når man ikke har et fuldtidsarbejde ved siden af, ja, hvor man kan tjene penge i, men så er det klart, så skal der sponsorer til. Ja. Så det har været et puslespil, der også skulle gå op i det. Hvad kan man sige? Sponsorbjerget skulle faktisk også bestiges, før jeg overhovedet kunne komme ud på det reelle bjerg. Mm. Men at så komme derud, og så skulle... Undskyld, hvad var det lige nu? Var jeg på vej ud en tangent? Ja, ja, men det var det der med, altså hvorfor det var, hvad det gik galt, altså ja, det var anden præcis gang, altså to første yes gang, det gik galt for dig. Men altså som sagt, jeg kom ud og var godt fysisk forberedt, jeg vidste, hvad jeg gik ud til, jeg har bestedet tre bjerge op omkring 8.000 meter inden, jeg første gang i 2017 forsøgte Everest, okay, og så stod jeg op i 8.600 meter på mit topforsøg, det er altså... Det er ikke langt fra toppen. Det er 250 højdemeter fra toppen, så i forhold til sådan... Hele udfordringen, så var det jo de sidste par procent, der manglede. Ja. Og det var simpelthen vejret. Der var, altså, man er utrolig afhængig af, at vejret det er godt. Normalt så er der storm- eller orkanstyrker over toppen på Everest. Ja. Og så i løbet af de her 2-3 uger, hvor man kan gå efter toppen, sidste halvdel af maj, ind i starten af juni, der opstår der sådan nogle vejrvinduer, hvor vinden lægger sig, og det er muligt for mennesker altså at bejæve sig derop. Og der var der, ja, sagde vejrudsigten, det var nogle af de dage, der kom her, hvor jeg var på vej derop. Men vejret ændrede sig bare, som det kan gøre i bjergene, lynhurtigt, bang. Og så, altså, storme deroppe og dårligt vejr, det er simpelthen, nu beskrev jeg miljøet før, hvad det er, man står i. Ja. Hvis man også putter en storm oveni, så er det direkte dødbringende. Så jeg blev simpelthen nødt til bare at acceptere det og vende om, selvom det var ekstremt bittert. Ja. Ja. Så det var det, der skete første gang. Anden gang i 2018, næsten samme sted på bjerget, der skete der faktisk det samme igen. Og det, altså står du ikke der og bare, hvorfor går det galt her hver gang? Altså. Jo, altså jeg kunne... Altså det anden gang, det er jo altid så det her med at fejle på noget, eller kan blive nødt til at vende om, og det har kostet ekstremt meget økonomisk, men også menneskeligt. Så det er jo klart, at hvis man skal gøre det igen, skal holde motivationen op, så er jeg bygget sådan, så det handler om optimering. Finde de gode ting i det her, det man kan bruge til noget, optimere på det, og det havde jeg gjort. Så jeg var langt stærkere, havde langt bedre forudsætninger for at nå toppen i 2018. Og så blev jeg mødt af sådan noget meget lokalt vejr. Men når man står op i 8.600 meter, så er det her, den her udfordring, kroppen står i, altså stresset fra højden, fordi der er så lidt ild til rådighed, det gør simpelthen, at du er der på lånt tid. Altså stopuret, det sætter i gang. Det er minutter og timer, du er deroppe, før kroppen faktisk, din krop ikke kan holde til at være der mere. Den slukker som stikkontakt. Hvis du er der, altså det er virkelig sådan, det sker. Kroppen lukker ned for sig selv. Den kan ikke holde til at være der. Specielt ikke uden iltmaske på. Nej. Nej. Som jeg jo har gjort det uden. Så det der med at stå og vente til vejret bliver godt, det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Nej. Okay. Når du ikke bevæger dig deroppe, så producerer du heller ingen varme. Der er jo minus 30 grader. Ja. Der er ikke ret meget ilt. Det vil sige, der er endnu større chance for at få forfrysninger. Så det der med bare at stå der, det kan ikke lade sig gøre. Så havde jeg simpelthen siddet her i dag uden hænder. Ja. Jeg tænkte på, vi skal næsten se et af dine klip, du har med, og jeg ved ikke, du har vel også klip fra toppen, har du ikke det? Jo. Ja. Jeg har faktisk fra både da jeg vendte om i 17 og i 18, og så har jeg også fra toppen. Ja. Det synes jeg også, vi skal snakke lidt om, jo. Ja, om, ja. Om succesen i tredje forsøg. Ja, nemlig. Ja. Men det kan vi lige snakke om her bag. Ja. Men nu kommer der lige et lille klip her. Ja, et fantastisk klip her.
altså, hvad er forskellen på det som er at stå med ilt og uden ilt? Altså, hvorfor har du gjort det? Altså begge dele? Ja. Jamen, udgangspunktet for at gøre det uden ilt, det er jo, at nu kan man jo også se på nogle af de klip, der også kommer, jamen, at alle stort set har iltmasker på. Og det, der sker, når du bruger kunstig ilt, jamen, det er jo simpelthen, at du får det fra den her dykkerflaske på ryggen, der får du ilt ind, og det bliver blandet med den luft, der er omkring dig, som der ikke er særlig meget af. Men så i stedet for at stå og indånde den luft, der er på toppen af verden i næsten 9 km højde, så svarer det faktisk til, at du relativt står i næsten 8 km højde. Du sænker højden simpelthen kunstigt ved at indånde det her kunstige ilt med 1000 meter. Og der har jeg bare haft det sådan, at det er jo federe at møde bjerget i øjenhøjde og på bjergets præmisser. Og det har hele tiden været med udgangspunkt, at jeg vil nå toppen uden kunstig ilt, eller også vil jeg overhovedet ikke gøre det. Okay. Og hvad kan man sige? De to gange, hvor jeg vendte om, jamen havde jeg brugt iltflaske der, så havde min sandsynlighed jo for at nå toppen og muligheden for måske at gå igennem den her storm, som stoppede mig begge gange, den havde faktisk været der. No. Så meget lettere bliver det, når du bruger kunstig ilt. Altså, jeg plejer, når jeg holder foredrag, og stille det sådan op, så at det svarer til at sammenligne Serie 5 fodbold, som er med kunstig ilt, og så Superliga fodbold. Det er to forskellige, hvad kan man sige, det er den samme arena, vi deler, men det er to vidt forskellige måder at træne sig på og gribe det andet på. Og det ene, det er hobby, og det andet, det er fuldtidsprofessionelt. Ja. Og det er også forskellen på den måde, jeg har grebet det andet som professionel sportsudøver, og så dem, der gør det på hobbyplan. Nu bliver jeg nødt til at høre, hvordan er det at stå på toppen? Altså, nu må du gerne lige beskrive den der følelse der. For jeg tror, der er mange seere, der bare tænker, jeg skal bare vide, hvordan det er at stå på toppen af verden. Når jeg stod på toppen, så er der jo faktisk, altså der er en tredjedel i dens rådighed. Altså hjernekapaciteten er nede på 50% i hvert fald. Så det er jo en enorm lettelse, fordi det er ubeskriveligt, så hårdt det er at komme til det punkt. Altså det er beyond limits, tror jeg, man kan sige, altså fysisk og mentalt. Du skal presse dig for at komme derhen uden iltflaske på. Så det er faktisk en følelse af at være glad for, at nu kan du endelig vende om. Okay. Altså, nu er du nået det højeste punkt, du har udført missionen, og nu kan du vende om. Den følelse, jeg havde, det var jo selvfølgelig, det var faktisk ikke med armene heroppe. Det var, at nu er jeg nået halvvejs på min mission. Altså, ja, det er rigtigt, for du skal ned igen jo. Startstregen er i basecamp for foden af bjerget. Og målstregen er der også i basecamp for foden af bjerget. Så hvis vi er det som et maratonløb, så er jeg løbet halvdelen, da jeg var på toppen. Ja. Og det er utrolig vigtigt at være bevidst omkring det. Ja. Fordi lige der står du, når du står på toppen, der står du i den allerstørste livsfare. Så hvis du begynder at sige, jeg nåede det, og slap af, og tro du i mål, så er det faktisk, at du sætter dig selv i en kæmpe stor risikozone, fordi så begynder du at miste fokus. Ja. Fokus, du bare har endnu mere brug for, fordi du er ultrapresset og allerede har brugt de fleste af dine ressourcer på at komme op til toppen. Ja. Og de fleste ulykker sker på vejen ned. Så det var ekstremt vigtigt for mig at simpelthen have planlagt det på ryggraden og inde i baghovedet på forhånd, hvad det er, der skulle ske. Også fordi, at mit fokus jo er nedsat på grund af den lavere hjernefunktion, ikke? På grund af det lave iltindhold. Ja. Det var super, super godt. Jeg tror, vi skal se det her klip, hvor du står på toppen. Ja. Og det kommer her. Et meget kort filmklip. Her på toppen. Ja. Dannebrog må I få på kameras billeder. Så kan I se alle mennesker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er... Jeg tror, der mangler overskud til at beskrive det her med ord. Det er på en og samme tid gået så super hurtigt og så super langsomt. Vi får reaktionen, når jeg kommer ned. Der er så mange, jeg også gerne vil takke for alt det her, men... I ved alle sammen, hvem det er, når alt kommer til alt. Ja, altså det er jo fascinerende at se de her klip. Og også det der med, at du står på det højeste sted i hele verden.
og det der med, at du ved, alt andet, jamen det er lavere. Ja. Altså du er bare på toppen. Lige præcis. Ja, bogstaveligt talt, men også mentalt faktisk på toppen. Ja. Man kan ikke komme højere. Det var fuldstændig vanvittigt fantastisk. Lige netop den følelse i det øjeblik, det er noget, der ikke kan beskrives med ord. Det tror jeg gerne på. Det tror jeg gerne på. Men altså, hvad er det så? Altså, du er jo meget stædig, kunne jeg forestille mig, når du bliver ved og ved og ved og ved. Du er en stædig mand, er du ikke det? Oh, det bliver jeg nødt til. Ja, det er jo det. Men altså, hvad er det så, du... Altså, der er mange mennesker, der dør ved det her. Mm. Altså, det er jo virkelig, virkelig alvorligt, ikke? Men hvad er det, du gør anderledes? Altså, hvad er det, du formår at gøre, som de ikke har gjort, kan man sige? Jamen, det handler jo om forberedelse, og det er jo... En ting er den fysiske forberedelse, hvor du skal være klar til at, hvad kan man sige, at møde bjerget og de udfordringer, det stiller dig over for. Mm. Men noget andet er også, at du har erfaringen med at klatre på høje bjerge. Og nu har jeg jo været på Everest 2 gange, før jeg lykkedes at have et 3. forsøg. Og det gør bare, at... Altså, jeg har gjort det til min hjemmebane, ærligt talt. Jeg har taget noget, som for mange er forbundet med et eventyr og rigtig mange uvisheder, træde ind i det ukendte. Og for mig har det egentlig været at gå ud og så være topforberedt og egentlig bare gøre det, der skulle gøres på bjerget. Altså løse en opgave, fordi at jeg har så stor erfaring med det. Mm. Og det tror jeg er ekstremt vigtigt at gøre sig klart, når man træder ind til en udfordring af det her. Ja. At man bliver simpelthen nødt til at have tænkt det hele vejen til ende. Mm. Hver eneste lille skridt på bjerget skal du i princippet være forberedt på. Ja. Og du møder jo en masse tekniske udfordringer også. Hvis det er første gang, og det er der jo så desværre nogen, som ikke er godt forberedt, der gør på Mount Everest, de går ud uden at vide, hvad det egentlig er, de træder ind til. Ja. Og skal klatre op af nogle lodrette ting i over 7.000 meters højde. Mm. Hvis de fejler derop, så kan det betyde, at det er sidste gang, de gør det. Men de har sådan nogle sikkerhedsliner og ting at sætte, ja. Sådan ligesom... Men det er en falsk tryghed. Man skal ikke være afhængig af andre, og man skal heller ikke være afhængig af de her liner, fordi du er bare i et miljø, hvor hvis du ikke ved, hvad du laver, så kan det potentielt set slå dig ihjel. Mm. Og det handler også om at minimere den tid, man er der, og være effektiv med det, man gør. Og hvis man ikke er forberedt på den udfordring, man møder, helt ned til mindste detalje, jamen, så bruger man dyrebar tid der, som man i sidste ende gør, at man jo... Ja, får en større risiko, fordi du er i et miljø, hvor vejret er dårligt, hvor stopbordet hele tiden tigger, fordi at det er så hårdt for kroppen at være i over 8.000 meter. Altså, der er en grund til, at det hedder dødszonen. Ja. Det er, fordi kroppen har de her 4-5 døgn maksimalt at være deroppe i, før den slukker som stikkontakt. Det kan ske efter 1 døgn, det kan også ske efter 12 timer. Ja. Men man ved det ikke sådan helt. Nej, og det er det, der gør det. Ja. Det er sådan lidt en slags roulette, du går ind i rent fysiologisk. Så du bliver simpelthen nødt til at være topforberedt og gøre det så hurtigt som muligt. Og være i topform. Jeg synes, vi lige skal se et lille klip mere af noget af det, du tager med, og det kommer her. Ja, så nu tænker jeg også sådan på udstyr, altså, hvor meget skal I have med, og hvad er det for noget, I har med? Ja, altså jeg tjekkede ca. 80 kilo ind i lufthavnen i Kastrup, da jeg fløj. 80 kilo. 80 kilo? Det er ikke det hele, jeg skal bære op og ned af bjerget hele tiden, jeg lægger nogle depoter undervejs og sådan noget, men det jeg har på topforsøget, der helt oppe, hvor det bliver rigtig koldt og udfordrende, det er de her 5 lag tøj. Faktisk 5 lag. 2 par sokker, og så sådan nogle store støvler, der ligner noget fra månen af. Så har jeg 4 lag på inderst, en dunjakke, og så har jeg faktisk en stor omformet sovepose udover, at det hedder en dundragt. Ja. Det er simpelthen en sovepose med arm og ben, som man går rundt i. Så er der jo klatresele på med forskellige karbin her, sådan noget, så du kan klippe dig ind og ud af de her faste ræb, der er på ruten. Du har en isøkse med, du har en rygsæk på, hjelm og alt det her ballade, så du er i sidste ende fuldstændig dækket til.
Også for at beskytte sig mod vind og vejr og solen. Ja, for forfrysninger også. Og forfrysninger, alt det der. Ja. Okay. Så du ligner sådan en Michelin-mand. Ja, og det koster garanteret en formue. Altså, hvor meget har du for i udstyr? Ved du overhovedet det? Sådan lige en slag på det er jo noget, jeg løbende har kørt ind, men jeg vil tro, at i hvert fald så koster mit udstyr nok i hvert fald 50.000. Hold da. Men det og det kan alligevel godt gøre det. Det er, så er det også skrabet, ikke? Ja, okay. Men det vil jeg tro, det er det, jeg bruger sådan af gangen. Ja. Så er jeg jo blevet nødt til at skifte en gang imellem, ikke? Jeg tænker også lidt på det der med at overnat langt op, altså mange, mange kilometer op på sådan et bjerg. Ja. Altså det må være en speciel følelse. Også det der med, at man måske skal hammer sig fast på en væg og egentlig sove der. Mm. Altså, hvis du skal beskrive det, hvordan er det så? Jamen, det handler om at vide, hvad man gør, og så tilpasse sig. Fordi du har jo ikke andre valgmuligheder. Hvis du er oppe på den top, som hedder Everest, så bliver du nødt til at finde de steder at sove, som er bedst undervejs. Fordi du kan ikke bare gøre det i et ryg. Så nogle steder, der er det flad is og sne, og der sover du simpelthen på en gletsjer, som knager og brager om natten. Okay. Og andre gange, så sover du på sådan en is, hvad kan man sige, skrant, som kan være ret stejl. Og her skal du simpelthen grave en platform ud til dit felt, til dit telt. Så når du først har brugt mega meget energi og er helt smadret, når du kommer derop og gerne vil bare hvile dig, så skal du faktisk bruge 2 timer på at lave en platform, så du overhovedet kan få et sted, hvor du kan ligge sådan nogenlunde plant. Okay. Ja. Og så skal teltet sættes fast med isskruer og alt muligt andet ballade. Sådan nogle ting, du hamrer ind i isen, simpelthen for ikke at blæse ned. Så det er en helt anden verden, og det er meget primitivt. Når du skal have noget at drikke, så skal du udenfor teltet og hente sne og is. Du smelter over et gasblus for at få noget at drikke. Så det er... Det er meget, meget specielt. Du tisser en flaske for eksempel om natten, for ikke at gå udenfor. Okay. Og så tømmer du den om morgenen. Ja. Det mad, du spiser, jamen det er sådan nogle poser med sådan noget frysetørret noget i. Og det er meget sjovt. Den første gang, du spiser, der prøver en ret, ikke, men når du har gjort det i, jeg ved ikke, hvor mange dage i streg, så er det knap så fedt. Så er det udelukkende noget, du spiser, fordi at du ved, at du bliver nødt til det for at få energi i kroppen. Det er ikke noget, du har lyst til. Altså, du må nogle gange undervejs tænke på, bare nu sad jeg på sådan en dejlig restaurant og fik noget god mad. Altså, gør du ikke det? Jo, altså man begynder jo, når man har været lang tid på bjerget, så begynder jeg som regel at drømme lidt om cola og sådan nogle ting. Ikke? Det glæder man sig til, eller en kold øl eller sådan nogle ting. Ja. Det er en stor, stor præmie, når man kommer ned, så kan få det der. Ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg synes næsten lige, vi skal prøve at se en mere af de her klip, du har, fordi der er så meget guf, du har taget med. Nå, tjek det lige ud her. Altså, det er jo dejligt at se, at du har været så god til at få filmet noget. Ja. Så det er jo dejligt, så seerne også kan følge med. Hvordan er det så at komme hjem, efter du har bestedet sådan et bjerg til familien? Ja. Og skal ligesom vende sig til dagligdagen igen? Ja, altså først og fremmest så har det jo været 4 års fuldtidsdedikation af mit liv. Det har været mit liv. Så på den måde så er der jo ikke en hverdag at komme hjem til, altså fordi det har været min hverdag. Ja. Så det er faktisk det her med at komme hjem og skulle redefinere sig selv, og hvad er det, der giver mening for mig, fordi jeg skal jo finde noget nyt, jeg kan sige, i går så en bjerg og kaste mig over, ikke? Altså noget nyt, der giver mening i mit liv. Ja. Og der er der en tomhed, helt sikkert. Så det har jeg da... Ja, det arbejder jeg da meget med at prøve at
Ja, at finde mig selv i, og jeg tror, det er vigtigt, det der med, at man omfavner det lidt en gang imellem, frem for at lade det trække ind ned. Og det er meget normalt efter på bagkanten af store præstationer. Altså, det ser man ofte sportsudøvere. Men har du kone og børn og så videre? Nej, altså nej. Jeg har jo selvfølgelig jeg har en far og en mor, og jeg har en lillebror, og de har jo været med mig igennem det hele. Ja. Men er de ikke nervøse, når du skal... Altså, det er jo trods alt, selvom du er topprofessionel, og man kan vende rundt og sige, at du forbereder dig så meget, det overhovedet kan lade sig gøre. Ja. Men der er jo altid en risiko for, at du lige pludselig ikke kommer tilbage igen. Det er rigtigt. Og der sidder de med hver gang, at du tager afsted. Det er rigtigt. Første gang, nu har jeg jo så af gode grunde forsøgt 3 gange, der var de selvfølgelig, der vidste de heller ikke, hvad de gik ind til, lige så vel som det også var nyt for mig. Det er så blevet bedre hen ad vejen, og jeg har jo også jeg har jo fundet ud af, at der er selvfølgelig en risiko ude på bjerget, jeg ikke selv er herover, men ved at være så godt forberedt som muligt, jamen, så kan jeg eliminere den risiko ret meget. Simpelthen fordi jeg har mere overskud til at mødekomme de der risici, du møder på et bjerg. Ja. Og så har jeg haft et team omkring mig, altså til at styre min kommunikation og PR og alt det der, sådan så det har været nemmere for min familie og mine venner og min daværende kæreste. Ikke? Mm. Og simpelthen være i det her, fordi det har jo været i medierne, og det er det blevet nødt til for, at folk kunne følge med. Men samtidig så har jeg jo også brugt meget tid på det, og den sten blev jeg nødt til at få flyttet fra mig selv efter mit første forsøg, fandt jeg ud af. Simpelthen fordi det tog for meget mit fokus, og det fjernede mit fokus fra det, jeg var i gang med ude på bjerget. Mm. Så jeg har optimeret meget på forskellige parametre for at gøre dem mere tilpas med det derhjemme. Ja. Men nu der er min mor i hvert fald, altså hun er rimelig glad, da jeg mødte hende i lufthavnen, kan jeg huske, da jeg landede i år, for at det er overstået. Ja, det ville jeg godt tro. Ja, ja. Det ville altså, jeg godt tro. Hun sover bedre om natten nu. Ja, det kunne jeg godt forestille mig nemlig. Ja, det er helt sikkert. Ja. Det har været en hård ind, jeg har trukket dem med igennem, kan jeg vist roligt sige. Ja, det tror jeg også. Altså, jeg tror på, at både din mor og far vil er altid mere eller mindre lidt bekymret for dig. Det kan jeg næsten, det kan jeg godt sætte mig ind i hvert fald. Mm. Hvad så med fremtiden? Hvad har du af planer som? Ja, jamen som jeg jo sagde lidt, det er det her med at finde en meningsfuldhed igen i noget nyt. Ja, altså. Og jeg har da altså det er det der med at nu kigger folk på mig, og det er jeg er jo en præstation, kan man sige. Men hvad er det jeg skal som menneske og så ligesom at finde mit ståsted i det. Og der har jeg fundet ud af, at det giver rigtig meget mening for mig og og sprede nogle ringe i vandet, give noget motivation og noget inspiration videre i. Mm. Nu er jeg begyndt meget på foredrag. Mm. Jeg skriver en bog, så, og det har jeg aldrig gjort før, jeg skriver den selv. Så det er jo også et nyt bjerg, jeg har fundet mening i at prøve at løse. Så den udkommer i starten af det nye år. Og så kommer der nye sportslige mål, men jeg kan mærke, at jeg også lige bliver nødt til at finde ud af præcis, hvad det skal være. Ja, hvad for en retning skal gå i? Det skal være noget med bjerge, og det skal helt sikkert være nogle store ting, men det skal også hænge sammen rent økonomisk. Ja, det er rigtigt. Men du er jo meget på toppen, så alt kan lade sig gøre, kan man sige, ikke? Jo. Rasmus Krag, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker her i min allersidste kick-in-udsendelse nummer 200. Så det har været fantastisk. Ja, fornøjelse. Og jeg håber selvfølgelig, at det bare kører for dig, og du får bestedet mange andre fantastiske bjerge undervejs i din rejse. Så tusind tak for det. Selv tak. Og til alle jer fantastiske seere derude. Ja, nu er det altså slut. Det var den sidste kick-in-program nogensinde, nummer 200. Så jeg håber, I har nydt al den tid, og så må I jo have det godt derude. Og pas på jer selv. Hej så længe. Nå, Rasmus, det gik jo godt. Det var godt. Jeg plejer jo altid at give sig et godt råd til sidst, jo. Ja. Og det viser sig jo altid, at det er jo altid godt, når folk de følger mine råd, ikke? og det viser det, de får det jo stor succes, jo, ikke? Ja. Og jeg har jo fundet på sådan lidt en slogan for dig, eller hvad man måske kan sige. Altså, jeg synes, du skal have på alt dit tøj. Ja. Der skal simpelthen stå, jeg er på toppen, så derfor vil de altid kunne se op til mig. Fantastisk. Ja. Ja. Fordi, men det er jo også, selvfølgelig skal folk da se op til mig. Ja, det er jo det. Det er da klart. Det er det. Fordi, altså du er også den eneste, der kunne klare det uden en flaske. Det var jeg, jo. Skal vi skåle for det? Ja, skål for det. Skål.